Hej så alle sammen, hjertelig velkommen til i dag. Der sidder vi her sammen med Bjørn. Det gør vi nemlig. Velkommen til Bjørn. Jo, mange tak. Har du glædet dig? Ja. Jeg har også glædet dig. Glædet dig? Glædet mig? Jeg har glædet mig. Det har jeg nemlig. Og Bjørn, ved du meget om YouTube? Jeg ved mere end du gør. Det gør du simpelthen? Ja. Det er så også kun lige fordi du har været noget research en gang. Ja, jeg har været inden vi... og på det hele. Det har du nemlig, så du kan. Du kan lige for at vende tilbage til, ja. At jeg ikke har været med endnu. Det synes jeg faktisk er for dårligt. Det er for dårligt? Ja, du skulle have startet med at tage mig med inden. Ja. Jeg synes, du skulle have præsenteret mig til at starte med for alle dine fans. Du var med i min blog i Berlin jo. Ja, jeg er meget kort. Jeg havde lige et lille indslag. Jamen du er med nu, Bjørn. Jeg er med nu. Du er med nu. Jeg er fandme glad for det. Jeg er glad for. Ved du hvad? Vi skal lave noget quiz i dag. Fordi at vi skal simpelthen teste din viden på YouTube. Bjørn ved ikke en skid om YouTube. Jeg har 5 spørgsmål til ham. Og hvis han ikke svarer rigtigt på 3 spørgsmål. Ja, hvad sker der så? Så skal han simpelthen drikke pølser. Hvad? Men det bliver ikke aktuelt, at jeg skal drikke koldskål. Det gør det. Mad, ananas, sodavand. Kyllinge minipølser. Og fløde med 38%. Du har valgt tunge. Det har jeg. Den tunge ligger på den. Og intet ringer inden kammerjunker. Lige præcis. Er du klar? Ja. Klar til tale? Godt. Jamen, jeg vil også komme i gang. Jo. Lad os gøre det. Lad os. Det første spørgsmål. Hvem er den mest subscribede YouTuber i England? Er det Smosh? Jack Scab? One Direction Vivo eller KSI? Det er One Direction Vivo. Hvordan fanden vidste du det? Jeg var 100 på, at du ville sige KSI. Jeg har læst op på det. Det skal jeg lige love for. Hvor ligger YouTubes hovedkvarter? San Bruno, London, San Francisco eller Stockholm? San Francisco. Det gør det ikke. Det ligger i San Bruno. Peace. Desværre! Lort. Hvem i Splay Danmark har flest subscribers? IQ Miller, Stupid Ågaards, Mr. Craner eller Spørg Kasper? Må jeg lige tage dem, sige dem højt? Spørg Kasper, det er ham på Kims. Mr. Craner aner ikke, hvem er. IQ Miller er din medvært. Og hvem sagde du den sidste år? Stupid Ågaards. Det har med lange hår. Jeg gætter på, det Mr. Craner. Ham kender jeg ikke. Det er du sikker på? Ja. Sådan helt? Ja, 100 sikker. Du ved godt, hvis du svarer forkert, så er du kun ét spørgsmål for at skulle drikke pølser. Ja, men det er rigtigt. Du er sikker? Ja, 100. Det er noget lort, fordi at det er sgu rigtigt. Ja. Hvilken britiske YouTuber er søskende? Kasper og Alfie? Joe og Zoella? Kasper og Joe? Eller Alfie og Zoella? Er det da det fjerde spørgsmål? Det er det ikke også? Det er det. Ja, okay. Hvad er det, det hedder, de der to brødre, du går i pleje til? Det er Jack og Finn. Ja, de er fra Australien, ikke? De er fra England. De er fra England, nej. Præcis. Det synes du sagde, du har tjekket op på faget. Ja, men den der har jeg ikke. Jeg gætter på den tredje, du sagde. Den tredje, jeg sagde? Kasper og Joe? Nej, den gætter jeg ikke på. Du er sikker? Nej, jeg gætter ikke på det. Du ikke sikker? Nej, okay. Jeg gætter ikke på det. Skal du have dem igen? Ja, prøv. Giv mig dem igen. Så Kasper og Alfie. Ja. Joe og Zoella. Kasper og Joe. Eller Alfie og Zoella. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil have det der. Fion, Alfie og Zoella. Den er du sikker på? Ja. Alfie og Zoella, de er kærester. Det rigtige svar, det er Joe og Zoella. Satans. Okay, det sidste spørgsmål. Ja. Hvis du svarer rigtigt på det her, så skal jeg drikke kyllepølser. Hvis ikke, så er det altså lege. Så skal jeg tvivle sådan en lille ned. Ikke. Okay. Hvornår blev YouTube grundlagt? 2003, 2005, 2007 eller 2004? Det blev det i år 2004. Skål, Rasmus, du skal drikke kyllepølser. Ja, det tror du. Det gjorde det ikke. Det blev lanceret i december 2005. Nej, det gjorde det fandme ikke. Gjorde det. Gjorde det? Det gjorde det nemlig. Nej, det gjorde ikke. Fucking trækspørgsmål. Ved du, hvorfor jeg tog det med? Ja, fordi... Det gjorde jeg nemlig, fordi du stod og sagde til mig i går, at det blev lanceret i 2004. Jamen ved du hvad, skal vi ikke hoppe ud i køkkenet og få blendet nogle kyllepølser til dig? Og så skål. Bare ned med det. Skål. Lad os komme afsted. Så er vi klar. Bjørn, er du klar? Nej. Jeg glæder mig. Jeg synes, vi skal starte med noget kylling. Vi rykker ud i køkkenet. Noget KP. Noget KP. Kyllepøls. Ja. Du har et godt trick til at få den åbnet, kunne jeg forstå. Ja. Ja. Jeg tager lidt koldskål. Jeg tror, det bliver ret spændende at prøve at smage det. Ja, det siger du godt nok. Det bliver spændende lige at se, hvordan det smager. Arh.
nu er jeg andet af 200. Altså, det lugter ikke godt. Lad mig sige det sådan. Det lugter sgu ikke godt. Jeg gider ikke at lugte til det. Ved du hvad? Du skal lige have noget at skylle ned med. Ned på den der gang. Sådan der. Så er der da vist noget andet end sodaen i den. Det bliver en god fyldig masse. Eller flydende masse hedder det. Sådan der, sådan der, og der var den sidste KP'er. Sådan der. Så kører vi sidste omgang. Så tror jeg sgu vi er der. Så lugt den gang? Nej. Jeg er mere sart over at lugte. Det er eddermame ulækkert det her. Hvis jeg lige skænker op til dig her. Nej, det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg ikke. Så er der flydende pølse. Og jeg synes faktisk, det ligner faktisk en, det ligner en smoothie. Det ligner lidt en smoothie. Det ligner altså, jeg har gjort det nemt for dig. Det ligner en lækker smoothie. Meget lækker smoothie. Ja. Jamen ved du hvad, hvis du bare tager en omgang af det. Det lugter faktisk ikke slemt. Synes du ikke det? Det lugter godt nok, det lyder og lugter grimt. Godt. Flydende pølse. Og Bjørn, han er altså virkelig sart over for lugte og smage. Jeg kan gerne lige hilse at sige. Kør det ned, Bjørn. Du kan godt. Tænk på en ordentlig omgang KP. Kan jeg fortsætte? Ja, gør det. Du skal have det hele ned. Du tabte quizzen. Ja, et år fra eller til. Kom, så tager jeg skål. Ja, det er det, jeg har en koldskål. Ja, men jeg er glad for din medlidenhed. Ja. Så er det ned. Jeg tæller. Ja. Kom. Okay. Det er flydende kyllingpølser. Flydende KP. Ja, fandme flydende KP. Du har elsket KP hele dit liv. Ja, det er det. Ej, hvis du kaster op, så kaster jeg også op. Det har I set før derude. Og det her, jeg vil godt lige sige, det er en af de sidste videoer med opkast, det her, fordi... Det kan også godt være, det ikke er den sidste. I hvert fald den sidste. Ej! Bjørn kaster op. Det her, det er den sidste video i lang tid med Breik. Fordi jeg har virkelig kastet op og lavet alt muligt med opkast i mange af mine videoer efterhånden. Det er ikke rigtigt, der. Jo. Det er ikke rigtigt. Flydende KP. Altså, den der sæk, der bliver fyldt op med opkast. Puh, det var det sidste tår. Sidste tår. En stor, en ordentlig mundfuld. Ordentlig. Den skal være stor, så bliver den sidste. Bjørn, han græder, altså. Det løber ned af... Skål for det. Jeg får mine gæster til at tude. Ja, det har man gjort. Kom. Du kan ikke. Ej, Bjørn. Jeg dækker for dig her, så kan du lige gøre dig i stand, som man siger. Jeg kan godt tømme. Ja, det kan jeg se. Du skal ikke have mere. Nå. Jamen, Bjørn. Ja. Du klarede den. Jeg beklager, at jeg lige skulle være lidt ondt mod dig, men det er sgu sjovt, når du taber quizzen. Tak for at du var med. Det var en fornøjelse. Velkommen. Var det sjovt at være med? Nej. Nej, ikke lige indtil nu. Så var det ikke. Nå, ja ja. Jamen, tusind tak for at I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Vi ses på et eller andet tidspunkt. Smid et like. Og følg mig på Facebook, Twitter og Instagram, hvis I har lyst til det. Og så ses vi i min næste video. Hej hej. Hej, hej.